Min veninde afviste en fyr i byen, fordi hun så, han havde en Huawei. I mean, that's pretty good argument. Jeg havde også set, der var på et tidspunkt en af mine kammerater, Fred, der arbejder på Stykke. Han så vist en tøs, eller sådan en gruppe af sådan 2-3 tøser, ude for en Stykke, der stod og diskuterede med dørmanden. Allerede der, sådan nogle stive tøser, der diskuterer med dørmanden. Man ved godt, hvad det er for en typiker. For det andet, klokken er 16 nu, du er en time for sent på den. Waffle! Hvad for et land sidder du i? Kæks, den er 15. Jeg skal lige snakke færdig. Og så er det fandme de der to-tre tøser, der står og argumenterer med dørmanden. Der er kraftemanden, der står med en Huawei. Jeg sidder bare og tænker, luk røven. Hvis du har en Huawei, har du ikke noget godt at sige, ikke? Jeg trækker tiden ud. Stop waffling, vi vil høre om spons. Alright. Jamen, der er mange, der har gættet det, og kom lige med et gæt. I må gerne komme med et gæt. Men der er mange, der prøver at gætte det, og der er ikke nogen, der har gættet det endnu, af hvad jeg lige har set. Og jeg tænker, at det her, for det første, det samarbejde her, det synes jeg, det giver fucking god mening. Booster. Det her samarbejde her, det synes jeg, det giver fucking godt mening. Også fordi, at jeg ved, at der er mange af jer, som blandt andet har savnet noget lidt andet end Warzone på kanalen. Og det kan jeg rigtig godt forstå. Og så med det her samarbejde her, så er det, at vi tager den lidt tilbage til The OG Times. Hvor det var, at vi spillede en masse CS. Og det er simpelthen fordi, at jeg har indgået et samarbejde med Esportal. Og hvis I ikke ved, hvad Esportal er, så er det lidt ala ICA og Faceit og alle de der andre klienter der, udenom CSGO Matchmaking. Men det der så er så fedt ved det, det er, at det er en slags Nordens Faceit, kan man godt lige kalde det. Så det er, hvor der er hovedsageligt kun er nordiske spillere inde, samt en langt bedre support i forhold til, hvis der er toxic spillere, så bliver de rimelig hurtigt udelukket og sådan noget der. Så deres klient stinker imod. Det synes jeg ikke. Jeg har selv brugt den de seneste par uger, hvor jeg har spillet med Kranz. Og jeg synes virkelig, at de har et fedt koncept. Samtidig med, at de sidder og samarbejder med rigtig mange forskellige slags partnere. Blandt andet er de partner med Astralis. Så det vil sige, at vi også kan lave nogle e-sportel. X-Jax, X-Astralis events inde på Nexus for eksempel. Samtidig med, så kan vi også... nu for eksempel så har Kranz været til et event i Stockholm. Hvor han var over på det der Inferno, som er sådan Nordens største netcafé eller sådan noget der. Alle mulige events, som de også kommer til. Jeg blev blandt andet også, at der kommer en major i Stockholm her snart. Som jeg kunne forestille mig, fordi at e-sportet er jo sindssygt stort i Sverige, åbenbart. Der er slet ikke nogen, der bruger Faceit derovre mere. Det er fucking top med poppen derovre. Så that's pretty big, that's pretty cool. Ikke så stort i Danmark endnu, men jeg tror rimelig meget på, at det har kæmpe potentiale. Og det vil jeg også enormt meget gerne hjælpe med, og så ligesom at få frem i Danmark. Så det er derfor, du tweeter 16 i thinking emoji på Twitter. I see you. True. Så jeg synes, det her samarbejde her, det er enormt cool, fordi at nu er der rigtig mange af jer, der har efterspurgt CS, og jeg har altid haft det sådan lidt, at matchmaking er fint nok, men altså, jeg vil rigtig gerne tryhard, om det er Warzone, eller om det er sådan, bare generelt skydespil, det vil jeg gerne tryhard, og gerne vinde i, ikke også? Men matchmaking, det kan bare blive hurtigt lidt for troll. Solo queue i Faceit, det er lort, du møder kun russere, og det er jeg et klassisk eksempel på, fordi jeg har simpelthen ikke formået at møde en enig nordisk spiller derinde. Hvorimod, at e-sport, det er fyldt med svensker godt nok, som ikke er så simpelt igen, men der er også mange danskere derinde. Og samt, at e-sport har rigtig mange fede, kan man sige, initiativer på deres hjemmeside. Lige prøve at vise det her en gang. Så, og jeg er faktisk ret sikker på, e-sportal er faktisk gratis at bruge. Lidt ligesom normal matchmaking. Der er selvfølgelig bare de her premium ting her, som man kan købe. Hvis man har Prime, så får man lidt ekstra ting, og hvis man har Premium, så får man nogle lidt flere ekstra ting. Blandt andet det med Prime, det er, at du spiller kun med spillere, hvor man accepterer, at man skal bruge mikrofon, når man gamer. Og så spiller man så kun med andre Prime-spillere her. Og ja, 3,5, det afhænger, om man køber et år, eller whatever man nu gør. Især det her Premium her, det er, hvor der er mulighed for de her Stargathers her. Og det er også noget, vi skal spille i dag. Det er, hvor man er garanteret drop i for forskellige spillere. Og der er alle mulige gavekort, og der er alle mulige fede ting, man kan vinde. Og især de her ladders her, de er faktisk kanon sjove, fordi nu er der nogle forskellige ladders her, der er i gang. Det er de sådan nogle, der er færdige. Men der er den her, nu skal jeg se her, en player ladder her, men bare noget gamma dobler. Og så er der den Astralis ladder her, som jeg selv er tilmeldt. Og den er faktisk rimelig grineren, fordi afhængig af, hvad for en position du får af på ladderen, den er sådan en slags... Den er ikke integreret med dit niveau eller sådan noget der. Det er bare afhængig af, hvor mange wins du får og sådan der. Så det er lidt sådan en slags månedligt leaderboard, som man kan tilmelde sig ved siden af sin matchmaking, rank og kamp og sådan noget der. Så kæft, chat, I'm stuttering. Chat, jeg er nervøs, man. It's pretty big. Oh, ja. Jeg tror fandme lige, det var Animal Crossing. Nice. Næste spons, Arla Milk. Det skal bare bede om. Men ja, I kan se her for eksempel, hvis man nu kommer på top 10 her, så får man en 50 euros gavekort og top 5 højeste score.
top 10 med flest spillede kampe. Okay, så det er bare dem, der har grindet kamp. Det er dem, der spiller fucking CS 4-7. De får så 50 euros gavekupon. Så det har ikke engang noget at gøre med, hvor højt man placerer sig. Mm. Pretty cool. Og så er der også nogle tilfældige skindrops, og det er kun for premiumspillere osv. osv. Og der er noget australisk mølstrop også, den latter her. Alt muligt sjovt. Lige nu ligger jeg på 103. pladsen, men jeg kommer forhåbentlig lidt længere op. Jeg har bare ikke lige fået spillet så meget her på det seneste, fordi jeg har haft lidt travlt med både lejlighed og nu har jeg også ligget en lille smule syg. Så, men vi er godt tilbage. Kun 103 på latteren, so bad. Jeg forventer ikke gratis spons. Hvordan annoncerer du sindfuld? Jeg vil gerne have, at du skal sponsorere mine produkter. HPC lavpris spons. Yo, XQC take away de 15 kroner. Er der blevet solgt doggos nu? Jeg tror også, at alle hunde er blevet solgt. Men ja, chat, det er fucking cool, fordi for det første, der er mange, der har efterspurgt popflashes. Og det er faktisk en integreret del af Ace Portal. Plus, at Ace Portal, de gør sådan, at når vi spiller de her... Nu hedder det ikke popflashes, nu hedder det Stargathers, han. Men når vi spiller dem, så er der også kommer der til at være en form for garanteret drops for spillere. Men jeg så godt nok få at vide, at nu afholder vi sådan noget. Det er fordi lige nu har de noget, der hedder Super Days derinde, som er fra i dag til på søndag, mener jeg det er. Der er sådan øget drops i alle Stargathers og sådan noget der. Så kommer en masse ladders ekstra konkurrenceaktiviteter her i weekenden. Så, men hvad tænker I til, at glad på din vej, Jack, men det bliver aldrig nogensinde større eller mere competitive end Faceit? Faceit er stort set ikke en del af... Faceit er stort set ikke noget, der findes i Sverige længere. Der har Isportalen fuldstændig taget over. Så, og det gode ved det er, at der kun er alle de her mange forskellige ting her, det er, at de sådan lidt konkurrerer mod hinanden og prøver på at blive større og bedre end hinanden jo. Der er rigtig mange fede initiativer inde på e-sportal. Blandt andet bare det her med, at det er, at vi kan lave de her 5v5 kampe her, for det mener jeg ikke, man kunne ind på Faceit, hvilket kan være lidt træt af, så skal lige være med senere. Jamen, vi skal lige have fundet ud af, hvad vi gør i dag. Måske så være kranskrevet. Velkommen til, kollega. Pogu. Men det er jo CS, vi skal spille i dag, right? Det er CS, vi skal spille i dag. Hvis e-sport skal vinde, skal de være de største i alle lande. Skal vinde hvad? Nu vil jeg sige, at CS er rimelig udbredt sådan i de nordiske lande, og hvis de kan få de nordiske lande med, så skal resten af verden nok følge med. Faceit, det er jo engelsk, mener jeg. Så at de starter i Norden, og så tager der først, det tror jeg, det er en rimelig god idé. Og bare det, de samarbejder med mange svenske streamers har dem, det de samarbejder med Astralis og sådan noget der, det er bare, det er fucking all good. Man kan Jack stiller på feature streaming på Esportal, bro, mand. Nej, lad os spille Warzone, så er det min nye sponsor, Esportal. Esport er fucking nice. Det er fucking cool. Og især det her med ladders her. Det gør bare, at hvis du alligevel sidder og spiller en masse CS-kampe, så er der bare lidt ekstra at grind for. Hvilket er mega cool initiativ, at der bare er sådan flere forskellige ting, man ikke kan gøre for at gøre, sådan kan man sige, sin matchmaking-oplevelse. Bare lidt sjovere, at der er lidt ekstra. Jeg bliver lidt svimmel der. Jeg kan være stadig lidt syg. I don't know. Problemet er, at ja, de har taget Sverige, men det er jo et svensk firma, det er noget andet, når de skal over til resten af CS-landene. Nå ja, ja, men altså, man starter jo et sted. Hvis nu på, Jax. Folk skal lige være klar på, at når man søger på e-sport, så skal man vælge nummer 2, der kommer frem på Google, for der er mulighed for den første, som er en annonce af en game. True. Klik ind via mit link-chat. Udtegne e-sportal, og så klik ind via mit link opret, så der. Det er gratis at spille herinde. Hvis man gerne vil have lidt ekstra fordel med at spille mod Prime og Premium og sådan noget der, så skal man selvfølgelig gøre det. Men I ser de sidste Premium drops her. Der er en Navaja Knife. Der er nogen, der har vundet skins her. Man skal have en e-sport client, I kan se her. Og vi skal både spille e-sport i dag, e-sportal i dag, og vi skal spille det i morgen. Og jeg kan sige, at i morgen, der skal I gerne være med, fordi der skal ting og sager også. Men ja, jeg skal faktisk lige finde ud af, hvad vi gør ved det her. Oprette en gather. Vi skal lave det her gathers, nemlig. Det kan også være, at jeg lige skal have krans til at instruere mig lidt i, hvordan fanden man gør. For jeg mener, det er en stargather, vi skal lave. Man kan også invitere til sådan nogle EV-turneringer herinde. Så det kan også være, at vi gør det der med for eksempel EV'en, når man kan redeem det og sådan noget der. Måske vi gør det via der. Så mindre de vinder markedet, man vil ikke være større eller bedre. Så det kan godt være, at de har bedre support og server, men det betyder ikke en skid, hvis alle ikke spiller der. Altså, jeg føler, at det kun Faceit, der fylder op med roser. Så jeg vil altså hellere sidde og spille med de nordiske gutter på Esportal. Fordi igen... Det handler om match. Altså, Faceit har aldrig været mere end 128 tech for mig. Og så man kunne, altså, og så der kan man premium, og man kan stemme om maps og sådan noget der. Det har det her også kontra. Men det er så bare fordelen, at du spiller med folk, der har mic. Du spiller med nordiske folk, der fatter noget. Og ikke random roser. Så det er en kæmpe opgradering. Må jeg så? Ja, jeg kan se, jeg har lige fået tilsendt en link her, chat. Det er fordi, nemlig i dag og så i morgen, der er vi en del af det her Super Days her. Med 20x knife drops i løbet af weekenden. Pork. Nu lancerer vi Super Days her på Esportal. Det starter nu og slutter i udgangen af denne weekend. Udover flere 100 skindrops, dropper vi i alt 20 knive på Esportal fra i dag og frem til søndag. Drops kommer i både matchmaker i Stargathers for vores premiumbrugere. Pork. Vi har givet mere end 200 nye streamers adgang til at prøve Stargathers i de kommende dage, men vi har også inviteret nogle af de kendte streamers og hold til at tage del i Super Days. Okay, Kranz og Jack står på listen og sådan noget. Ja, yeah, ja, bro. Synes du over mig, det skal jeg ikke se på. Jo, Nordvand lige med det 5 gifte. Let's go! Sygt flex, but okay. Jeg har også hørt et eller andet rygte om Esportal. De har skulle være en del af... Jeg kan ikke passe, at der kommer en major i Stockholm. Eller i Sverige. Jo, men jeg ved ikke, om din del... Jeg ved ikke så meget.
Det bare... Jeg ved bare, det kommer en major, så det er jo en oplagt mulighed for dem, ja. Altså, hvis de samarbejder... Var det ikke også den... De holdt også en major i... Den der major i London, det var også samarbejde med FaZe, var det ikke det? Så når de kommer til at holde ind i Sverige, så kommer Aceportal sikkert også med over på en eller anden måde. Kunne næsten forestille mig. Men prøv at gå over i gader og sige venstre. Men chat, hvis I skal komme på Aceportal Grind, så hop ind den her weekend her. Der er fandme ting at hente.